rigtig god idé. Er I klar? Okay. Den første det er, vi printer alle lodderne, og så hænger vi dem hen over den der gangbro. Og så kravler du op, så laver vi sådan et langt pendul, så vi kan sætte svingninger. Nej, den dropper vi. Den anden er, vi... Den anden er, vi kommer op med en stor lykkehjul, og så... Vi kan op til... Nej, du får lov til bagefter. Jeg skal lige se min først. Ja, god idé. Ved hytten der, hvor de der de går ind og roder i køkkenet, kan vi ikke gemme alle lodderne rundt omkring i det der køkken? Og så hvis de tager en af op, så skyder de med en bedøvelsesbil. Og så går vi ind, og så samler vi den op, så bedøver vi den. Og så den sædlen holder i hånden. De gør ikke det der lige nu. Kan der ikke, er ikke nogen af dem. Og så bare spiser jeg pomfritter. Sprøde pomfritter. Mmm, det smager dejligt. Er det en skrivemaskine, du sidder ved? Hvad er det hemmelige? Kodeord, det er... Det er rigtigt, Lars. Der er en fejl på linje 31. Ja, det er nemlig helt rigtigt. Er det hårdt, Jacob? Nej, det er bare... Ikke noget. Der er intet mere at gøre. Hvad har du lavet i går aftes? Jeg har været til 88 års fødselsdag. Vi prøver at gøre et eller andet med det her. Så kan du komme videre med i morgen. Jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Kører det ikke live på Facebook? Det kunne vi jo også. Vi laver en god gammeldags sensaks papirkonkurrence, og vinderen får lov til at trykke på Theis' randomizer på telefonen. Den trækker så 5 numre, og de 5 numre printer vi ud. Og så laver vi et race, eller hvad? Hvordan fanden gør vi det? Vi er nødt til at have lidt en idé om det. Altså det, jeg tænker, der kunne være noget komik i, at vi sådan stiller det hele op og bygger det hele op, og der er sådan, og så sætter vi Rosa løs, og så sidder hun bare helt stilt. Total random, ja, lige præcis. Ja, det er fint, at så filmer Art ned på din telefon, og så filmer vi over til Jacob, og så siger han navn, og så noterer Brian det på et sæde. Det er det, vi gør. Kom, lad os bedøve nogle dyr. Velkommen til Fotomania. Det er jo ved at være det nye år, og julekalenderen er desværre slut. Men det betyder, at vi skal have fundet en vinder. I år har vi valgt at gøre det en lille smule anderledes. Vi har fundet ud af, at det der med enorme mængder af papir og lodder, det er ikke så godt for miljøet. Så vi har The Shutter med herover, vores randomizer. Og han vælger 5 numre på hans randomizer. De numre, de korresponderer så til en liste. Mads, han styrer herover på computeren. Nummer 34, det er Jacob Almtoft. Men Jacob, det er så ikke dig, det var bare lige en test. Lige en test. Og jeg siger lige, når vi så har fundet 5 lodder, så går vi videre. Og så skal vi så finde ud af, hvem af de 5, der vinder. Det finder vi ud af bagefter, hvordan det gør det. Yes. Men nu, de mange, mange tusindvis af lodder. 76.719, ikke? Yes. Og så skal vi finde de 5 finalister, som skal videre. 5 finalister, de går videre nu. Så Shutter, vil du finde det første nummer? Flik. Skal jeg trykke? Er I klar? Skal vi se, hvad den siger? 153! Hvem er det? Det bliver spændende! Drum roll! Vi har en Kasper Winther Sørensen. Du er den første mand i finalen. Kasper skriver. Står Kasper der? Okay. Næste nummer. Vi tager næste nummer. Vil du trykke den her gang? Ja, jeg vil gerne prøve den. Jeg kører den nu. Randomizer. 157. Det er Flemming Møller. Flemming Møller. Yes. Lige vis det til kamera. Sådan. Godt. Så skal vi have tredje nummer. Hvad siger den? 622. Der har vi en Henrik Clemens Majgaard. Spændende. Tillykke til dig. Velkommen i finalen. Så nu har vi 2 tilbage. Det bliver spændende. 607. Der har vi faktisk en Jacob Almtoft. Sådan, Jacob. Velkommen i finalen. Du skriver virkelig flot, Thijs. Det må jeg sige.
Det er godt, jeg kan selv løse det. Ingen andre, der kan. Shotter tager den selv. Rolling. Og 354. Lasse Vedel. Tillykke, Lasse. Nu har vi fundet 5 finalister, og lad os lige vise, hvem det var. Det var det var Lasse. Det var Kasper. Det var Flemming. Det var Henrik. Og det var Jakob Antoft. Så nu skal vi videre i det her udtrækningsløb her. Så nu går vi ud, og så skiller vi lige så stille nogen fra. Altså alle taberne. Det her, det er de første tabere, som bliver skilt fra. Og så på et eller andet tidspunkt har vi én vinder. Følg med. Hvor er vi kommet hen, Sofie? Anders Regnskov. Vi har 5 i finalen nu, og de 5 skal jo pilles lidt fra hinanden, så vi når frem til én vinder af Fotomalis juleklæder 2016. Så vi render rundt her og finder på lidt sjove ting, som gør, at vi kan skille forne fra bukkene. Og den første challenge her, det er, at vi lægger de 5 vinder ud, og den første, der bliver pisset på, er en flagermus, ryger ud. Der ligger Kasper Winther. Så har vi Jakob Almdorft. Han skal ligge godt i midt, fordi vi skal af med ham først. Det er sådan set planen. Så har vi Flemming Møller. Så har vi Henrik Clemens. Og så har vi Lasse Vedel. Jakob Almtoft, Bum, Kasper Winther, Flemming Møller og Henrik Clemens. Og de 4, der skal vi have et skildpadde race for at se, hvem der taber nu. Okay, det her det går ud på, det er, at vi har de 4 navne dernede. Kan du lige vise dem, Sofie? Bare lige sådan, hej, de ligger dernede. Yes, og vi har 2 skildpadder her. Mine er klar til at komme afsted. Og vi skal bare have en skildpadde ned og røre ved et navn. Det navn, der bliver rørt ved, han ryger ud. Så er vi klar? Yes. 3, 2, 1. Skildpadde race. Bare stille en på Jakob Altdorf. Ja. Og bare lige have en sædel op rundt i andre. Nu kommer der gang i den. Den er på vej ind med Jakob Altdorf. Det ser ikke godt ud, Jakob. Den er på vej ind til Jakob Altdorf. Det ser ikke godt ud, Jakob. Det ser ikke godt ud. Nu kommer Mads også i gang. Mads, kommer også i gang. Flemming Møller. Mads er faktisk også på vej hen til Jakobs. Når den er ramt, Jakob. Det går udenom Jakob. Nej. Lad os se. Mads er også i gang. Mads kigger meget på Flemming Møller. Jeg tror, det bliver Flemming Møller, der ryger ud. Det er meget, meget spændende. Vi får derfor, at hun drejer lige så skarpt som den anden nu. Det kan da godt blive Kasper Winther. Det kan også godt blive Kasper Winther. Han rører ved den. Sofie, er du dommer? Han er ikke rørt ved den endnu. Han er ikke foden på. Nej. Flemming Møller. Ude. Det står der ikke i stå. Okay,
så er vi klar til at finde den næste taber. Vi har som sagt tre tilbage. Henrik Klingens, Kasper Winter og Jakob Almtofte tilbage. Og vi skal altså have sorteret en mere fra. Og det gør vi ved, at lige om et øjeblik, så lægger Sofie de her tre lodder ud her på gulvet med navnet nedad, så jeg ikke kan se, hvem der er hvem. Og så henter jeg Rosa, og så bliver det Rosa, der finder det næste lod. Okay, så kommer Rosa her. Vi skal lige se, det er Rosa. Ja. Fotomalias orangeknæde fugleæderkop eller Randers Regnskovs. Lad os se. Nu ved jeg jo ikke, hvem der har været her overhovedet. Så nu sætter jeg hende bare ned, og så må hun se, hvad vej hun går. Hun bliver lidt sur nu. Sætter hende her. Jeg kan også lige hente den anden en, der er lidt mere spræl i. Det var med. Så er vi klar til næste taber. Okay. Så er vi klar til at finde den næste taber i Fotomalias store julekalenderkonkurrence. Og måden den her næste tabe-challenge kommer til at fungere på, det er, at Sofie lægger de her tre ud. Du blander dem lige godt, lægger mod på jorden, og så henter jeg Rosa. Og får hende til at se, om vi kan, om hun vil vælge en af, hvem der er den næste taber. Så er du klar til at lægge dem ud? Ja, så går jeg over og henter den. Og så når du er færdig, så kalder du bare på vejen. Så kommer jeg over med vælgeren. Knokkes. Lad os prøve at se. Nu sætter jeg ned og håber at få lige langt til alle. Så må vi se, hvem der bliver taberen. Det var den af midten. Så skal vi se, hvem det er. Det var Jakob Almtofte. Jakob, du er vores kæmpe taber i Fotomalias julekalenderkonkurrence. Vi kan godt lide dig alligevel. Jakob, tak fordi du har været med, men du er altså ude af konkurrencen. Nu skal vi videre til næste. Lidt for interesting, eller hvad? Ja. Hvad siger du, Sofie? Kan du ikke lige vise, hvad vi gør med sådan en taber, som vi har? Jeg gør det med sådan en taber. Nu er der altså to tilbage. Der er Henrik Klemens og Kasper Winter. Hvad gør man med sådan nogle mus her i Randers Regnskov? Men giver dem til nogle dyr. Til at lege med eller hvad? Nej, til at spise. Nå, til at spise dem? Hvad for nogle dyr, der skal spise sådan nogle? Slange og alle mulige andre dyr, okay. Ja. Vi har to deltagere, der er med i finalen. Der står navn herom her. Der står navne herom her. Det så ikke. Og lige om lidt, måske se, så kalder vi den ene for A og den anden for B. Og det må I derude være med til at vælge. Herinde, der bor Chuck, vores komodoram. Og vi lægger simpelthen de her mus ind til ham. Og den mus, som først bliver spist, det er den sidste taber. Indtil videre, så har vi 8 herover og 7 herover. Så 8 thumbs up og 7 hjerter. Vi tager lige 3 minutter mere. Og imens, så kan Sofie, hun kan fortælle vittighed. Hvor meget koster en hjort? Det ved jeg godt nok ikke, men der er i hvert fald rådyr. Ah! Sådan, når man arbejder med dyr, så kan man ikke altid vide, hvornår ting sker. Og nu skal vi jo bare vente på komodovaranden, når han kommer ud. Han så lidt doven ud ude bagved. Den går meget, meget. Den kommer. Ja, den kommer. Nu er den hen mod A'eren.
Den kigger lidt på Sofie. Sofie er hvad hedder det, måltid nummer C. Så hvis I tænker, at den hedder Sofie før A eller B, så kan I altså sige C. Og det er, hvis det er Brian og hans juletrøje. Yes. Jeg tror, det er det, der strækker den her. Det er juleklokker på trøjen. Det kan godt være. Lad os se, hvad sker der, Lige nu skulle man jo ikke tro, at komodovaranden har en fantastisk lugtesans. For han er rimelig meget ligeglad med vores fine mus. Vi har spændingen er udløst. Vi ved, hvem vinderen er. Ja, vi gør, men... Men I ved det ikke endnu. Vi ved det ikke. Men det var vildt. Det var intenst. Det var en times live Facebook-video på noget ud i intens finale. Altså, ja. Det var fedt. Jeg tror ikke, det vil ske. Jeg tror simpelthen, det er dyrt. Det er det bedste, vi går i sæt. Ja, det tror jeg også. Men vi har en vinder. Og vinderen blev jo... det blev nummer A. B blev spist først. Så det blev altså ikke... Kasper Vinter. Okay, skal jeg lige... Sofie ved lige, hvad vi skal med sådan en taber. Kasper, du er en taber. Amalias store julekøb. Jeg vil lige gerne sige, at du er ikke den største taber. Godt kæmpet til det sidste. Det er sundt, at du blev spist, men... Sådan kan det gå. Vinderen er altså lige her. Det er det navn, som står her bagpå. Så skal vi have en lille trommevirvel. Tak fordi du legede med, og tak til alle jer andre, der har legede med. Ja. Vi er klar igen næste jul, og vi er selvfølgelig klar hele året med masser af sjov ballade til.